Velkommen tilbage til noget VR igen. Jeg vil lige prøve noget af den Blade Sorcery. Jeg kan godt mærke, at jeg er gået lidt død. Selvom jeg kun har lavet 2 videoer på det, så har jeg spillet lidt ved siden af. Jeg kan godt mærke, at jeg er gået lidt død i det. Jeg har heller ikke lige fået researchet noget siden sidst. Så i dag der prøver vi golf. Jeg har spillet lidt. Bare for lige at prøve. Skal vi lige ind under her. Hvordan er det, jeg gør det? Sådan der. Skub den ned på sådan der. Fordi hvis man har den på 0, og det gælder sådan set alle de forskellige køller. Hvis man har den på 0, så normalt så vil man bare skyde den helt vildt til højre. Den ved jeg ikke, hvor landet henne. Adjust all clubs. Du kan se, den er drejet. Normalt vil den vende sådan her, men den er drejet sådan her. For hvis vi lige prøver at skyde sådan, så vil den altid flyve til højre. Der skal man sådan set. Det er bare spillet. Det er ikke sådan, jeg spiller. Jeg spiller ikke rigtig golf i virkeligheden. Jeg har gjort det et par gange. Jeg er ikke super god til det. Men nu lad os prøve at se, om det ændrer på noget som helst. Prøv at se. En meget, meget flottere curve på bolden her. Og lander sådan set ind til igen, så det er jo perfekt. Det er jo smukt det her. Men yes, lad os prøve at tage en runde. Lad os tage castlings rounds. Yes, start. Ja, og jeg har ikke spillet det super meget. Jeg har spillet det et par gange. Jeg har lige brug for at prøve at spille noget andet end Blade Sorcery og Beat Saber. Beat Saber, det her stadig, men det er bare lidt svært, fordi de sange, jeg har downloadet, de bliver copyright striket på YouTube og på TikTok og så videre. Så der skal jeg sådan set spille de sange, der er i Beat Saber, for jeg kan uploade noget med det. Og de er bare lidt kedelige. Så. Hvor skal vi hen? Derover. Okay. Så det vil nok sige, at... Nu kan jeg ikke se noget. Vi nok skal skyde den her vej. Så lad os prøve. Velkommen til. Det er jo faktisk et rigtig fornuftigt skud, det her. Jeg har lige ledningen bag mig, fordi jeg har fået sat mit headset til. Mit VR-headset, så der er bedre mikrofon, fordi førhen har det været lidt sjovt. Prøv at se, det ser jo dumt ud. Altså, en golfkølle skal ikke vende sådan her. Men lad os prøve at se, hvis jeg vinden, der er ret hæftig modvind, så lad os lige skyde den lidt herover. Sådan her måske. Lad os prøve igen. Ja. Det ødelagde jeg fuldstændig for mig selv der. Jeg er ikke særlig god til det her spil. Men det er nu meget sjovt. Og prøve at holde det op. Det var faktisk en solid bold. Så ja, lad os... Sorry, det samme som mig. Jeg er snittet på det, seriøst. Sådan der. 1 over par. Par. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er fint nok. Det er faktisk det bedste, jeg har spillet nogensinde der. Så jeg vil gerne lige have. Det vil jeg gerne lige have. Så der skal vi sådan set dernede af. Så lad os lige prøve at se, om vi kan få skudt den. Den der vej. Det er også en rigtig, rigtig solid bold. Ja, altså, jeg ikke rigtig har spillet golf i virkeligheden, og jeg ved ikke, altså, jeg føler ikke, det er det samme overhovedet. Det burde det jo heller ikke være. Så synes jeg faktisk, at det går udmærket. Der ramte jeg så slet ikke bolden. Jeg tager lige alt i mig, jeg sagde. Det går ikke udmærket. Og den ligger. Super. Okay. Jeg skal lige have indgået noget, faktisk. Potteren her. Den skal ikke være vinklet. Det er lidt mærkeligt.
jeg mærke, så den tror jeg. Ja. Sådan der. Det er fint. Sådan der. Nu håber jeg ikke, at det har ændret på de andre. Nu bliver jeg faktisk lidt nervøs, hvor det også lige har ændret på. Okay, nej, super. Det er slet ikke det, jeg skulle bruge. Sådan der. Og hvordan går den her? Den går nedad der, og så går den. Så hvis jeg bare skyder måske lidt. Den der vej. Det var lige lovligt meget. Ja, der går opad. Så hvis jeg skyder. Det er faktisk det første med. Jeg skød en under. Det har jeg aldrig nogensinde gjort før. Jeg har altid skudt sådan 20 over. Nå, hvor skal vi den her? Den er med mig, og vi skal bare der nogle super. Så lad os bare skyde den her vej, tænker jeg. Igen en rigtig, rigtig fin bold. Jeg lander på greenen faktisk. Men der er godt nok lige et stykke vej deroppe. Ja, lad os lige prøve at se. Hvis vi bare lige giver den. Sådan der. Det kan jeg godt leve med det her. Det synes jeg sådan set er helt okay. Så op ad bakke. Ja, det skulle lidt mere den vej. Ja, det er fint. Det er en år. Ja, og til at vende den hæftige modvind, så lad os bare give den noget jonna. Også fint slag. Jeg ved ikke, hvorfor jeg spiller golf. Jeg ved ikke, om det er overhovedet er spændende at kigge på, men jeg spiller bare lidt alt. I må endelig skrive i kommentaren på hvor end du ser den video, og så kommer med nogle forslag, fordi jeg er blank på, hvad jeg skal spille. Jeg spiller bare lige det, jeg føler for. Ja. Jeg ved ikke, om jeg skal uploade de længere videoer her på TikTok også, eller om jeg bare skal holde det til kort video på TikTok og lang video på YouTube. Det må jeg også godt lige komme med et forslag til. For det ved jeg ikke. Det var fandme ringe. Det er noget, jeg snakker med, så jeg kan ikke koncentrere mig. Det er ikke fedt at lave videoer med golf, når man selv. Ja, I ved, hvad jeg mener. Hold kæft. Det var okay. Altså, jeg skal lige lære. Det, jeg har sværest ved det at spille, det er helt klart at potte. Men det er også det, jeg har sværest ved i virkeligheden. Så. Jeg spiller ikke så meget golf. Jeg har aldrig rigtig spillet rigtig golf i virkeligheden. Jeg har kun spillet de der par 9-huller. Det er vel også på en måde rigtig golf. Men jeg har aldrig været ude at spille på en rigtig bane. Så for mig er det ret sjovt. Så jeg prøver bare at se her igen. Den må gerne dreje. Det gør den ikke. Vi lander ude i en skov. Det er ikke en skov, det er en græsbank. Yes, måske jeg skal derover. Super. Så må vi jo bare lige gøre sådan her. Bum! Lige ned i den anden mark. Lige ned i bunkeren. Det er også fint. Altså, vi skal lige derover. Ved du hvad, jeg tager den. Ikke det bedste, jeg har spillet. Den, okay, ved du hvad. Den ruller sgu. Ruller lidt for langt til min smag. Bum. Men jeg håber, at det er noget, folk gider at se. Altså sådan generelt bare mig, der spiller, og jeg er for sygt. Fordi jeg ved ikke, jeg synes det er hyggeligt at spille VR, og jeg vil lige så godt bare dele det. Se igen, nu snakker jeg. Dele det med dem, der gider sig med. At der så ikke er så mange, der ser med. Det er også okay. Jeg hygger mig. Og jeg gør det sådan set ikke for visning, men jeg gør det bare for at dele min hobby med andre. Det var ellers et rigtig fornuftigt slag. Jeg er blevet ked af det, hvis ikke du ved. Se, 7. Det er lige lovligt meget. Jeg er 5 over det, jeg burde være. Jeg gerne lige have den ned igen. Og der er hæftig vind den vej, så lad os prøve at se, hvad vi kan.
Hvor fanden skal jeg hen? Hvor skal derover? Eller hvor? Altså, jeg tager den her. Jeg ved ikke, om man kan ændre det til meter. For jeg fatter ikke yards og feet og sådan noget. Altså jo, jeg ved godt, at en fod, det er en meter. Nej, måske 3 fod er en meter, men ja. Nå, nu snakker jeg for dig. Jeg skal have lidt mere. Ser vi. Sådan der. Jeg ved også bare, at videoer på TikTok og sådan noget, det er jo meget korte videoer, og folk vil gerne se noget, der går hurtigt, fordi så kan man hurtigt skrulle videre. Der er ikke nogen, der gider at sidde og se en video af mig, der sidder og spiller golf i 10 minutter. Så. Men det ved jeg ikke. Altså det er derfor, jeg har brug for jeres hjælp til at lige at finde ud af, hvad jeg skal uploade hvor. Det er rigtig fint. Det er rigtig fint. Nej. Det var fis med tæt på. Det rammer jeg sikkert ikke der. Jo. En over. Yes. Det var faktisk for langt. Imponerende nok alligevel. Nå, prøv at se, om vi kan få den derovre. Jeg rammer den for hårdt. Det irriterer mig lidt, fordi den er rigtig let, den her i virkeligheden jo. Nej, i virkeligheden. Den er rigtig let i spillet, den her. I virkeligheden er den meget tungere. Så det er lige med at vide, hvor meget man skal give den. Det er faktisk okay. Jeg tror stadig til gengæld, jeg er lidt over de studier, jeg skal. Er jeg ikke? Jo, ind over. Den der 7'er der, den driller mig lidt. Den irriterer mig faktisk en del. Okay, så er hæftig modvind. Vi kan lade os skyde den herover. Ej, okay. Det var ring. Den, ja, det var ikke super fedt, det der. Jeg skal bare lige derop, så lad os bare lige give den sådan en der. Er det ikke okay? Ja, det var en dårlig start. Det var dårlig ting af mig. Jeg føler ikke en drone. Er der en drone? Nej, okay. Kom igen. Det var et Tesla. Ind på greenen. Jeg synes det er fedt det der med, at man kan sådan komme op, og så kan man være mega stor, og så ser banen helt vildt lille ud. Altså smukke omgivelser og det hele. Nå, det er heller ikke det, vi skal fokus på nu. Kom så. Så siger vi, hvis vi skyder den der vej. Det var okay. Hvis man kigger, så kan man se, at der er sådan en streg, hvor der står Golf Plus på bolden. Det er lidt den, jeg bruger til at aime, eller ja, aime med. Man kan se, der kan man dreje på den her, så den kommer til at vende den vej, man nu lige føler, at man skal skyde. Det har jeg ikke gjort. Det burde jeg måske ikke gjort. Ja, så se. Nå, hvad siger den her? Der skal derop, super. Okay. Der er stadig langt derovre. Jeg tror, jeg rammer ud i... Nej, det gør jeg ikke. Jeg rammer ind på banen. Super fedt. Der er stadig langt deroppe. Jeg kan se, FPS'en, de her spil her, de er ikke super gode. Men det er noget meget hyggeligt alligevel. Nu snakker vi, medmindre jeg lander ned i den der sandpunkt. Det gør jeg ikke. Ind på greenen næsten.
Se. Så lad os prøve at få se, om vi kan skyde den. Det er okay. Det er okay. Det kunne være bedre, men det er okay. Det var golf. Den har så play igen. Det var ikke lige meningen. Se lidt til, hvis det er noget, jeg vil se igen. Eller sige, hvis det var noget lort, og ikke gider se det igen. Det er også svært. Men ja, jeg vil sige tak, fordi I så med i den her anderledes video. I hvert fald anderledes form af det spil, jeg spiller. Og så ses vi bare næste gang.